Jeg tror, jeg desværre har gjort det, som mange politikere forventer, at folk skal gøre, når de kommer til Danmark. Det er det her med at prøve at lægge afstand til, hvor man kommer fra, og så bare fuldstændig lade sig sovse rundt i den danske kultur. Det bliver man simpelthen fattigere af som menneske. Når klassekammeraterne åbner rugbrødsmadder, og jeg står der med en kæmpe durum, så er man jo per definition anderledes end de andre. Og det betød, at de første mange gange, ja, der spiste jeg den og prøvede lidt at skjule det, og ville helst jo gerne have, at min madpakke lignede alle andres. På et tidspunkt er det også med at smide min mad ud, fordi at jeg synes, at det var flovt, at jeg havde fået det med. Der sådan udviklede sig lidt et kulturelt selvhad. Eller at når jeg gik rundt i gågaden, og min mor talte arabisk til mig, så, så tyssede jeg ind på hende, eller bad hende om at tale om, sige det på en anden måde, eller viske det. Fordi at jeg var sådan, puha, nu opdager de, at vi ikke er som dem. Den sådan personlige konsekvens, det har haft for mig i at have brugt så lang tid på at tage afstand fra det, jeg kommer fra, i stedet for bare at embrace det er, at jeg jo har sådan set mistet en stor del af mig selv, som jeg kunne have udviklet. Altså, jeg skulle følge min farmor til stationen fra Viborg, og så kommer der så en mand med irakisk baggrund, som gerne vil have hjælp til noget billet. Og jeg hjælper ham. Han roser mig så på den eneste måde, som Irak kan finde ud af at rose på, det er at tale om, at jeg er deres nyre, at jeg er, mit blod er som honning, at altså alt muligt sådan, noget med månens stjerner, og en gazelle er også med, du ved, det hele, det er et meget billedrigt sprog, araber har. Og jeg kan ikke finde ud af at svare igen, så jeg siger bare tak. Og så kigger min farmor på mig, og så kigger hun på ham, og så siger hun, han er ikke uhøflig, han er bare vildt dårlig til arabisk. Og du kan mærke, det gjorde ikke ondt. Det er vigtigt, at vi ikke forlanger af folk, at de skal smide deres kultur væk. Deres ophav, en kæmpe del af deres identitet væk. Vi bliver fattigere af det. Man kan sagtens godt være verdens bedste araber og verdens bedste dansker samtidig. Man behøver ikke at skille sig af med noget for at tilvælge